aften og velkommen til Cirkusbygningen. Giv en stor hånd til aftens opvarmer, den kun 17-årige stand-up-komiker, Lukas Berggren. Jeg har en blind kæreste. Hun blev ved at sende sådan nogle kærestebrev på blindskrift. Jeg troede fandme, det var gækkebrev, ikke? Så ved jeg ikke, om spiser I meget salt? Altså, kender I salt? Er nogen, der har smagt salt? Prøv at række på. Kommer ikke så meget ud af det. Men det er jo totalt sejt. Altså salt, det er bare sådan noget. Og ja, om vinteren smider de bare salt ude på vejen, ikke? Har det bare sådan, ja, hvad med noget peber? Skal vi ikke have noget mayonnaise? Hvornår skal vi spise? Og så, ja. Men, og så er der jo også noget, der hedder køkkensalt. Hvad ved jeg? Er det sådan noget, man kun må spise i køkkenet, så er det ligesom det, der er meningen? Altså er det sådan noget, det her salt smager godt herude i køkkenet. Jeg prøver lige at gå ind i stuen og smage på det. Nu smager det bare fucker lort, altså. Nå, køkkensalt, det kunne jeg næsten have sagt mig selv. Og groft salt. Eller groft salt, er det sådan noget, hey, fuck dig, jeg er herovre, hvis. Og ja, du er noget groft salt. Eller også, der er også noget, der hedder, okay, nu er vi, apropos salt, ikke? Nu vi snakker om salt. Nu ved jeg ikke, hvor mange jeg kender I. I kommer måske ikke så meget ud, eller hvad? Men så også det der salt, ikke? Der er også noget, der hedder saltkrystaller. Og jeg er rimelig ærlig. Se, skat, jeg købte 2 krystaller til saltkrystaller.